Det var nymåne og stjerneklar frost, da Nader 5 måneder tidligere stod ud af en bus, der holdt foran et tomt plejehospital for sindslidende. I bussen havde hun siddet ved siden af en ældre kvinde med et mørkerødt tørklæde om hovedet. De sad på det forreste sæde til højre for chaufføren og fulgte med i trafikken igennem forruden. Det adspredte tankerne. De modgående bilers lygter, der blændede op og ned. Lugten fra chaufførens cigaretter. Popmusikken i radioen. Viskerne, der fejede ruden ren for regn. De vidste godt, hvor de skulle hen. Men de vidste ikke, hvilken vej de kørte. Mod syd eller nord eller øst eller vest. Det kunne også være lige meget. De kørte på en motorvej igennem et fladt og fremmed landskab. Nader sad med hænderne foldet på sin udspilede mave og forsøgte at læse skiltene på motorvejen for at få tiden til at gå. Farum, Værløse, Herlev stod der, Roskilde, og kort efter tog bussen afkørslen mod en by, der hed Ringsted, og lidt senere Kirkevalsø, mumlede Nader for sig selv, og mærkede noget bevæge sig under sine hænder. Den ældre kvinde var lille og tyk. Hendes bagdel fyldte det meste af sædet, og da Nader rykkede tættere på vinduet for at undgå den fysiske intimitet, sagde kvinden undskyld. Melitza, sagde hun og rakte hånden frem. Jeg er også fra Sarajevo, kære. Jeg har hørt dig synge på operaen. Nader forsøgte et smil, men det blev ikke rigtigt til noget. Hendes opmærksomhed var rettet mod det, som skete i hendes mave. Og da træerne det sidste stykke vej igennem skoven, fra Valsø til Avnstrup, næsten rørte ved bussens vinduer, blev hun slugt af et mørke, der bugtede sig gennem træernes snævre tunnel på vej til et nyt mareridt. På parkeringspladsen hankede Nader op i sin sparsomme bagage, så sig omkring og stillede den på asfalten igen. En kirkeklokke i nærheden ringede til midnatsgudstjeneste. Det var lille juleaften, den 23. december 1992. Hun gik ind i modtagelsen sammen med alle de andre fra bussen og fik udleveret en sort plastiksæk med det allermest nødvendige. Blandt andet en dyne, noget sengetøj og en tandbørste. Romanen Støj og Stilhed, en bedemands rejse, er først og fremmest en kærlighedsroman. Og man kunne måske sige en kærlighedsroman med stor K, fordi det er de store følelser, der er på spil. Det er en roman om krig og vold og sex og død og had og overlevelse, ikke mindst, og så musik. Og det er musik i den forstand, at den kvindelige hovedperson, Nader, er en ung kvinde fra Sarajevo. Hun er operasanger fra operaen i Sarajevo og må flygte, da serberne belejrer byen i 1992. Hun flygter til Danmark og er igennem selvfølgelig Sandholmlejren og asylcentret Avnstrup. Men i Danmark møder hun en mand, der hedder Andreas Ask, der egentlig er uddannet som antropolog, men ernærer sig som dansk bedemand. Og Nader forelsker sig, og hvad hun ikke har troet muligt, fordi hun har haft et forhold til en spillemand, en harmonikaspillende muslim, der hedder Zlatan. Da hun kommer til Danmark, er hun gravid, og hendes nye mand, Andreas Ask, han adopterer hendes barn. Men det er altså ikke en roman om krig. Det er en roman om, blandt andet om, hvad krig gør, hvis man har været udsat for krig, hvis man har været involveret i krig, hvad det betyder for en, at det ændrer ens skæbne for altid, også de mennesker, der er omkring en. Det er den, at man kan sige, krigen og det er det dokumentariske net,
den dokumentariske trampolin af virkelige begivenheder, som fiktionen, som historien hopper i, eller bevæger sig i. Jeg havde en fornemmelse af, at den her historie, den skulle skrives, selvom jeg ikke vidste, hvad det var en historie, men der lå et eller andet. Og så er det altså først og fremmest kvinden Nava, som i begyndelsen hed Narcissa, der har tændt mig og holdt mig ved ilden. Jeg blev nok lidt forelsket i hende, og det skal man jo passe på, fordi hun er jo ikke nogen helgeninde, tværtimod, men hun er en sej tøs. Hun har oplevet frygtelige ting, så frygtelige ting en kvinde kan opleve, og hun er en overlever, og måske er det det. Og så er hun smuk. Det betyder også noget for en mand, ikke? Altså, hun tænder mændene og har en fantastisk stemme. Hun er meget musikalsk. Så efterhånden var jeg helt flad over for den kvinde. Men jeg prøvede at holde hende ud i strakt arm, og det håber jeg også er lykkedes. Altså det der med en kærlighedshistorie, der skulle man jo nok sige, at kærlighed er jo ikke noget, man skal snakke for meget om. Kærligheden kan snakkes ihjel. Den skal vises, og det vil sige, at den skal vises gennem de handlinger, personerne i en historie foretager sig. Og det er faktisk det, jeg har prøvet i historien. Der er altså ikke nogen psykologiserende snak om kærlighed. Jeg prøver at vise det.